Jeg hedder Yvonne Evers. Jeg har en virksomhed, der hedder Din HR Partner. Den har jeg haft i 3 år med forretningsområder som IT-rekrutering som speciale. Jeg afvikler lederudviklingskurser af ekstern HR for en række virksomheder, hvor jeg kommer fast som rådgivningskonsulent og proceskonsulent og coacher de ledere ude i virksomhederne. Ja. Yvonne, hvad er en god leder? En god leder er mange ting, og alligevel så er det jo efter min mening rimelig simpelt. Men en god leder er en leder, der i første omgang i hvert fald har fundet ud af, hvem er de selv, og fundet ud af deres eget personlige lederskab, før de begynder at lede andre mennesker. Og det er der desværre rigtig mange ledere, der ikke har gjort, men har påtaget sig rollen og begyndt at agere lederskab, uden måske egentlig at finde ud af, hvem er de selv, hvad står de for, hvad er vigtigt for dem, hvad er det for nogle værdier, de selv indeholder og vil have deres medarbejdere med på. Men en god leder er en leder, som sikrer følgeskab, sikrer sit personale, har følgeskab, en der går forrest, en der tør træffe beslutninger, både de gode og de dårlige, en der sørger for at sikre, at de ting, som bliver meldt ud i organisationen eller i virksomheden, bliver forankret ned i virksomheden. Men ordene er ærlighed og respekt. Det er vigtigt for en god leder, eller en god leder har opnået respekt hos sine medarbejdere. Og det er super vigtigt for at komme videre. Du taler om ærlighed og respekt. Hvordan opnår en leder ærlighed og respekt hos sine medarbejdere? Det gør de. De får respekten af medarbejderne, hvis de dels er fagligt dygtige til det, de laver, både fagligt og personligt, og via anerkendelse, hvis de anerkender deres personale for det, de gør og dem, de er. Ved anerkendelse får de motiverede medarbejdere, og dermed får de også respekt. De har også respekt for en leder, som tør gå ud i organisationen og sige det, der nogle gange heller ikke er så populært. Men min erfaring i de virksomheder, jeg er, når jeg taler med medarbejdere, det er, at de godt vil have en leder, som viser vejen, og som tør gå forrest, og så, som tør stå fast ved de beslutninger, der er taget. Og respekten opnår man også, hvis man som leder kun melder det ud, som også bliver til noget. Der er rigtig mange ledere, som melder mange ting ud, som aldrig bliver til noget. Og der mister man respekten for de ledere, som siger, nu skal vi til at idriftsætte de her ting, og så bliver det ikke til noget. Gør man det gentagne gange, så mister man jo som medarbejder respekt for den her leder. Så det er super vigtigt, at det man siger, det er også det, man gør.